Vi er 2 voksne og 4 børn, der trækker stikket ud for at tage på vores livs eventyr. Sammen skal vi vandre 180 km i verdens højeste bjergkæde, Himalaya. Vi skifter vasketøj og madpakker ud med fede oplevelser og kæmpe udfordringer. Målet er Everest Base Camp i 5.364 meters højde. Vi skal være væk i næsten 4 uger. Vi bærer selv hele vores oppakning og har ingen guide med, hvilket bringer os meget tættere på lokalbefolkningen. Den er fuldt os indtil videre. Vi bliver udfordret. Vi skal selv holde øje med vores væskebalance og symptomer på højdesyge. I år, I siger? Ja. Det er den vej. Vi er trætte. Are you good in school? Yes. Hvis vi klarer turen, er Milo den yngste, der nogensinde har vandret hele vejen til Basecamp. Den er bagtrop for nu. Vika! Yeah! Tjek på video. Solen skinner og blå himmel.